Hvad med din mor? Min mor er meget syg. Volkswagen! Vi kender ikke den leg, når vi ser en boble, så må man slå den anden og sige... Volkswagen! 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 Og tak. Han er så stærkig. Nej. Kunne jeg godt mærke, at du har sparet alle de andre gange. Så. Nu er den god igen. Nu er den god igen. Det tager vi fra bagkant.